Er der lyd på os? Ja, man kan høre Bo i hvert fald, men der er ja, det kan vi godt. Jamen, så kunne jeg lige høre den sidste snart af nogle kirkeklokker, og så er klokken 17 i Købmagergade, og rigtig hjertelig velkommen. Var det dejligt at se, at mange i sommervarmen, for det er jo nærmest blevet nu, er søgt ind for at høre de her to fantastiske herrer, der sidder her bag ved mig og samtale. Og vi er her jo i anledning af Rane Willerslevs seneste bog, Rygbar og rummelighed. Med os i dag har vi Bo Tave Michaelis, journalist for Politikken, til at samtale med Rane Willerslev. Vi har tre kvarter foran os, I skal bare glæde jer, og det bliver streamet live, så er der noget, man tænkte, den der lille pointe, den missede jeg lige, så kan man faktisk gå hjem og genhøre det hele. Det kommer til at ligge ude på vores Facebook-site. Og rigtig hjertelig velkommen til alle dem, der sidder og kigger med, for der er faktisk rigtig mange, der kigger med derhjemme også. Jeg vil ikke stjæle mere tid, for tid er dyrebar i vores verden, og ikke mindst i Rane. Så skal vi ikke bare lige give dem en hånd og sige... Ja, det er de store glæder, vi skal snakke sammen. Det har jeg glædet mig til, fordi jeg synes, det faktisk er en meget inspirerende bog. Og... det er jo en bog, som du skriver sådan en lille historie om, at du stod og manglede visitkort, da der kom en delegation fra Kina, som du husker, ikke? Ja, det tror jeg nok, ikke? Og så havde du et visitkort, og så fik du nogle billige, og fordi uden visitkort går det over i Østbro. Men bogen her synes også lidt dit eget personlige visitkort, fordi det er jo både en bog om det emne, vi skal snakke om, den moderne dannelse, men det synes også et signalement af dig. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge først, det er til dig end din mormor, og hun får jo et helt kapitel, Mormors Museum. Mm. Fortæl lidt om din mormor og Mormors Museum. Det er jo noget med dannelse, eller hvad? Ja. Ja, men det var meget sjovt, fordi altså, min mormor var faktisk altså, fabriksarbejder, ikke? Og var ikke sådan, altså, på nogen som helst måde klassisk dannet, altså kom ud af den sorteste arbejderfamilie, altså hendes mor var fraskilt og vasket sporvogne. Hvis jeg ikke husker galt på Nørrebro, og du ved, Fællemejer og alt det der, man hører om i, hvad det hedder, det der, en rabarberdreng, det er sådan nogle, min mormor mødte der i virkeligheden. Men altså, hun hiver min bror og jeg ind på Nationalmuseet med jævne mellemrum. Jeg tror egentlig, det var en forestilling om, og en tiltro til, at det, hun ikke selv kunne levere i, kan man sige, i dannelse, det havde hun en forestilling om, at Nationalmuseet så kunne, ikke? Altså jeg tror, min far hiver sig faktisk aldrig på Nationalmuseet, og han var dannet i klassisk forstand. Jeg tror, han betragtede det lidt som sådan en, du ved, højkulturel højborg, som var sådan lidt, du ved, outdated. Borgerskab, det kunne jeg forestille mig. Ja, det kunne jeg forestille mig. Jeg har aldrig spurgt om, altså han er død nu, men altså, min mor havde den der tiltro til, at det var sådan en dannelsesinstitution, ikke? Og altså for min bror og jeg var det en helt, altså det var sgu lige så stort som at komme i Tivoli, altså fordi, altså på det tidspunkt, det var før ombygningen i 92, der var der jo sådan nogle panoramaer, altså som man kom ind, og så stod der sådan en indianer, du ved, og kiggede med ørnenæse ud over prærien, og så var der nogle bisonokser, der var malet på en væg bagved, og en iglo, som man kunne, altså som man så nogle inuiter kravle ind af med en slæde udenfor sådan noget. Det var jo den tids virtual reality, altså, og vi blev jo sådan dybt fascineret. Og det, egentlig, altså, det har fået mig til at tænke sidenhen også, hvad er Nationalmuseets dannelsesrolle, fordi det er jo ikke, vi er jo en del af, altså rollen er dannelse, ubetinget, på den måde har det ikke ændret sig. Men det er jo ikke en folkeskole for eksempel, hvor du skal gå fra 1. til 9. klasse, og så får du en eller anden læring. Det er jo et underligt rum, hvor at man går ind i mellemperioder, mellem, altså frivilligt, og ligesom lade sig inspirere, uden at man nødvendigvis får en fuldendt viden, ikke? Og det var jo det, hun gjorde, og det virkede altså. Ja. Der er jo også det dejlige ved Nationalmuseet, modsætning til et museum som Louvre, at det er overskueligt, ikke? Altså, du på en eftermiddag går du fra Stenalderen til Stavring, ikke? Ja, det er så 6 km, altså det er ikke vores problem, det er 6 km fra Aarhus. Det er jo stadigvæk mindre end det britiske museum og lignende. Jo, men det er det, jeg mener er, at når man kommer i rigtig store museer, ja.
så siger man, nu ser jeg en egyptisk afdeling. Ja, jo, det er rigtigt. Og her kan man faktisk tage 6 km. Her kan man faktisk nå langt op i historien, så tage en dag og blive færdig. Men jeg synes, det er sandt, at du siger, at din mor kom fra hjælpen arbejderklasse. Ja. Og din far, som du kalder marxistfar, ikke? Ja. Han var sådan mere skeptisk. Ja. Men samtidig står de jo på hver sin historie. Mm. Hver sin historie, når du kalder ham marxistfar, så fordi han var økonom, og marxistisk økonom. Ja. Men Marx har jo også beskæftiget sig med historie i den grad. Ja. Var det sådan, at han mormor tog sig den mere pittoreske nationalhistorie, ikke? Hvor du sagde til panoramaen, ikke? Og din far så tog sig af det mere marxistiske historie. Ja, altså man kan sige, han tog sig ikke så meget ind til, han var meget optaget af sig selv, men altså da vi kom i gymnasiet, der blev mine forældre skilt, og så til hans store overraskelse, så valgte vi at flytte ned til ham, eller blive i villaen der hos ham i Hellerup. Og så lige pludselig var han konfronteret med sådan to teenage-drenge, som skulle i gymnasiet og nærmest ikke kunne læse og skrive. Og der kan man, og han havde egentlig ikke, altså han havde ikke ligesom... Jo, altså han havde deltaget på sådan en lidt uheldig måde, kan man sige, med sådan nogle kolde afvaskninger, og nu skulle vi være mænd og sådan noget, da vi var små. Men altså, der tog han sgu det der dannelsesprojekt på sig, og det var jo fordi, vi også efterspurgte det, kan man sige, på det tidspunkt. Vi ville gerne lære noget, og han var så meget ældre end min mor, og var gået på pension og havde skrevet de bøger, han gerne ville skrive og sådan noget. Og så blev hans projekt, hans livsprojekt blev, og kan man sige, for os igennem gymnasiet, altså, og det var for scratch, altså det var, det var simpelthen, altså det bestod af sådan helt rituelt, at når vi kom hjem fra gymnasiet der, så fik vi en kop te og en håndmad, der var ualmindelig ulækker, fordi han kunne ikke finde ud af at lave det, men altså, og så sad vi og talte om, hvad vi havde lært, og så begyndte vi, så var det rømt til bænk, du ved, og så skulle man igennem fransk og latin og alt det der. Men det tog han sgu på sig, og det var meget, altså det var meget vigtigt i min udvikling, fordi altså havde han ikke gjort det, så kan man sige, så var jeg helt givet ikke fuldført gymnasiet, altså og så kan man sige, altså det han installerede, som jeg faktisk utrolig godt kunne lide, det var jo, at han kombinerede det der med faglig fordybelse, altså som tager tid og krævende, fordi du faktisk bliver nødt til at fordybe dig, og det tager tid, det er ikke noget, du kan komme let til, det kræver, at du hver dag sætter dig ned og læser og gør ved, men det kombinerede han med en ret legende omgang, altså med viden, ikke? Altså så vi sad og diskuterede det, vi havde lært, og kunne man nu bruge Freud også i litteraturen, og kunne man gøre din og datten, ikke? Og den kombination har altså blevet senere bekræftet for mig i Cambridge, hvor jeg blev lavet PhD og sådan noget. At det er jo den kombination, der i virkeligheden skaber et dannet menneske. Og det har ikke noget at gøre med, at du har en eliteinstitution eller noget. Det er faktisk et valg, som man også i Danmark kunne vælge, hvis man ville. Og sige, i stedet for at du hele tiden måler, du ved på, om du får høje karakterer og skal dokumentere endeløst, at du fortjener samfundet på den ene eller den anden måde. Altså, kombinationen af, at du har tid til at fordybe dig med hånd til loftet og lege en omgang med viden, det er den meget simple formel på at fornytænkning og dannelse. Altså, ja. Hvis vi kommer tilbage til dannelse, vi har god tid. Jeg tænker på, du har jo også, det er få gange, jeg har været, i hvert fald, jeg tror ikke, jeg har været, sammen med ret mange, der skudt bjørne og lagt ud den spiske mærke. Det er jo sådan, nu har jeg også skrevet en Hemingway, ikke? Det er jo sådan, det er det nærmeste, der kommer Hemingway. Det er ligesom, det er jo den side af dig. Er det også dannelse? Altså, du har jo, altså din far var den, der smed ud for koldt vand. Ja, ikke? Jo. Men det er jo i den grad dannelse, forstået på den måde, at de der rejser til Sibirien, og ikke den sibiriske ødemark, og møde den sibiriske urbefolkning, konfronterer dig med et billede, eller en verdensopfattelse, som er fundamentalt anderledes, end det, du kommer ud af. Ikke? Og jeg kan huske, da jeg startede på de der ekspeditioner, og vi tog afsted, og vi blev smidt ud i ødemarken med kanoer, og bare padlede afsted, og vidste ikke, hvad vi var, vi mødte og sådan noget. Så samtidig så havde jeg på en af de ekspeditioner, hvor der en pige, en kæreste med, som sad og lå og læste højt i teltet om aftenen af Lykke-Per.
Og det var sådan helt, altså du ved, det var en kæmpe åbenbaring for mig, og altså, og du ved, jeg synes det var helt fantastisk. Og det var sådan, det var en klassisk dannelsesrejse, ikke? Altså der blev beskrevet der en mand, der tager, du ved, der vil, der kommer ud af en præstesøn og forkaster sit udgangspunkt og vil lave kanaler over hele Danmark, ikke? Og jeg synes det var helt fantastisk. Men så om dagen, så når vi mødte de der indfødte shamaner og sådan noget, så blev man konfronteret med en verdensforståelse, som på fundamental vis er anderledes. Og det gjorde, altså den der kombination der var fantastisk, fordi på den ene side så fandt du ud af, du har et ophav, du har en tradition, som du bliver nødt til at lære, og du kan også elske den, men du bliver sgu også nødt til at udfordre den, fordi det er sgu ikke, jeg kan sgu ikke forstå shamanerne med løbepære i hånden, vel? Altså, jeg bliver sgu nødt til, altså det bliver jeg nødt til at dykke ind i den verden, altså som er helt radikalt anderledes, og det destabiliserer den tradition. Du ved, jeg kom ud af også den tradition, min far havde opdraget mig i, ikke? Som var den der rationelle, altså en rationel oplysningstradition, ikke? Altså, jo, men jeg vil lidt, så vil jeg sådan være djævelens advokat og sige, netop den baggrund, du siger, oplysningstiden, det er jo oplysningstiden, der bliver nysgerrig. Altså, det er jo det er dem, der tager ud for bedre end vores. De vil koloniserer, men de finder også polyneser, ikke? Jo. Og begynder at, altså, din dvæg antropologi er jo et oplysningsfag, ikke? I den grad, men man kan jo sige, at det der er, altså jeg synes også, at oplysningstiden er fantastisk på mange måder, og man accepterede, at der var hvide pletter på kortet, og man tog for og simpelthen tegne de nye streger og alt det der, men det der er oplysningstidens store, kan man sige, akilleshæl, det er jo den her, hvad kan man sige, utrolig ensidig tiltro til det rationelle. Mm-hmm. Og det er jo ikke for at sige, at den har jo bragt os fantastiske steder hen, og den er grundlaget for utrolig store landvindinger. Men det er jo den, du bliver konfronteret med, når du står med en shaman, der står og taler om sin hjælperånder. Altså, fordi det kan du ikke rationelt forklare. Altså, det kan du godt forsøge, det er der jo nogen, der har forsøgt, men så kastrerer du, ved at gøre det, så kastrerer du det enorme potentiale, den her anden verden har, for at destabilisere, kan man sige, dine forudfattede meninger om verdens sammenhæng, ikke? Jo. Altså, nu vil jeg så være lidt forsvarsadvokat for oplysningstidens. Ja. Men først tror jeg nok, at dens rationalitet var noget overvurderet, fordi jeg tror, vi er offer for romantikens nedgørende rationalismen. Rationalismen er også dem, der siger, jeg rejser ud af min kristendom, og så møder jeg en shaman, og den shaman siger så til mig, der er også andre guder end din. Ja. Og det kan du så forholde dig til på den måde, at jamen, så du skal tro på min, jeg kan ikke tro på din. Nej, nej. Og der er jo begge, attityder til det. Ja. Jo, men det er rigtigt, men man kan jo sige, at det mantra, som jeg blev opdraget i på universitetet, og det er uanset om det er i Aarhus eller Cambridge, var jo, at når de indfødte i Sibirien taler om ånder, så taler de symboler eller metaforer for ånder findes ikke. Så det, de i virkeligheden tilbyder, det er det sociale kraft, ikke? Ja. Og så kan man sige, hvis du tager den læresætning og bruger den som opdrejningspunkt for at forstå de her mennesker, du møder, så har du kastreret det enorme destabiliserende potentiale, det den her verden har for at stille spørgsmålstegn ved vores forståelse af for eksempel sådan noget som liv og død, altså, eller dyr og mennesker, eller hvad er en sjæl, ikke? Fordi du har lavet den verden kollisere af kan man sige, det der rationalitetsbegreb, ikke? Jo, og det er, forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår det. Jeg tror også, det er nogle af de værste, fordi det kun tænker i hjerne. Du lever jo selv i Stensen, som både er videnskabsmand og indsat helgen, ikke? Som tog væk fra det protestantiske Danmark for at lave en katolsk karriere, ikke? Så der er jo begge. Jeg vil snart tro, at det er egentlig romantikken, der begynder at sætte rav i det lidt, ikke? Jamen, det kan godt være. Det er sgu meget muligt, men man kan sige, at men det er mere det der med, at en af de pointer, jeg forsøger at bringe frem, altså, og det kan man så være enig eller uenig i, men altså, at dannelse kan jo ikke kun handle, den ene del af dannelse handler om en fordybelse i en tradition. Og det kan være en håndværksmæssig tradition, det kan være en boligtradition, men det er en anerkendelse af, at du lærer en tradition at kende, og du står på skuldrene af andre, ikke? Ja. Men hvis det bare var det, så kan man sige, så er du over i sådan en kanontænkning om dannelse, og det er også, altså det handler om at kunne kongerækken. Og hvis det var så simpelt, så kan man sige, så kan man jo give sine børn en iPad, og så kan man sige, okay, du får ikke noget at spise før, at du kan kongerækken her, ikke? Altså, og så lærer du ud af det.
Men det er jo ikke det. Det kan jo google. Det kan jo ikke. Ja, det kan jo ikke. Det kan jo ikke. Altså, hvornår er det ude, Christian? Men er det, dannelse? Altså, jeg mener, det kan vi google os frem til. Det har aldrig været dannelse. Nej, altså dannelse må indebære noget andet også, som er en nysgerrighed på verden, der tillader, at du lader udfordre og destabilisere. Nu vil jeg godt være lidt kloge overhovedet. Vores begreb dannelse kommer fra det tyske Bildung, og det ligger i forbindelse med det engelske building. Og dannelse går tilbage til Goethe og sådan noget. Det vil sige en menneske, der bygger sig op. Ja. Altså man bygger sig op til at være en menneske, der kan omgås andre mennesker på en civiliseret måde. Det er og det, nu kan vi snakke om de danske begreber, vi er så lidt enige, men vi skal prøve at skændes lidt. Det er for kedeligt. Men det nye, som ikke er ny længere, gymnasiereform, der var der en rektor, der sagde, at hver gang han hørte ordet dannelse, så tænkte han mere på Goebbels end på Goethe. Og det vil sige, at dannelse har fået et dårligt ry. Netop man siger, at man spiser med kniv og gaffel, og man siger de, og man børster tænder, og går over for dronningen, eller hvad man nu gør. Hvad er egentlig dit dannelsesbegreb? Jamen altså det, jeg prøver at anskueliggøre, det er jo, at dannelse er ikke noget, der er forbeholdt de få. Det er ikke noget, der kræver, at du har gennemgået alt muligt lange universitetsuddannelser og har alt muligt titler. Altså dannelse er jo en måde at leve på, som faktisk er mulig for os alle sammen. Ikke? Men det kræver, altså, og det er svært, og det er hårdt, fordi det kræver, at du på den ene side er interesseret i at fordybe dig i noget, det kan være hvad som helst, men du har den her nysgerrighed og åbenhed på at møde, at lade dig destabilisere i møde med ny viden. Ja. Og jeg tror, altså, nu har jeg været med Søren Pind til, jeg ved, et hav af forskellige dannelseskonferencer og hørt på den ene lærer det efter den anden, du ved, der taler om, der er en angelsaksisk tradition, og der er en tysk tradition osv. Men jeg synes, problemet med mange gange de der meget, kan man sige, lange udredninger, er jo, at man mister fokus på det, der måske er det centrale. Og det centrale, sådan som jeg ser det, det er jo, at det er en måde, vi kan tilvælge at leve på, uanset om du er tømrer eller akademiker eller hvad du er. Det er en indstilling til livet, som man, hvis man er bevidst om den, rent faktisk kan leve dannet. Ikke? Altså, det er jo en gammel tanke, som er meget dansk. Hvis du er stolt af noget, så skal man ikke være stolt af, som er i Danmark lige før valget. Men i hvert fald så kan jeg jo sige, at Grundtvig siger jo, at lyset er ikke kun for de lærte. Og det socialdemokratiske undervisningsprojekt i 50'erne, de opfattede HF. Det vil sige, at dem, der ikke var kloge nok til at komme i gymnasiet, de fik en second chance til at komme ud i HF. Jo, men der er en væsentlig forskel. Altså, nu er jeg ikke specialist på, hvad hedder Grundtvig, men altså, hvis jeg har forstået det rigtigt, og det er i hvert fald det socialdemokratiske projekt, det er jo, at det stadig, altså det havde forestillingen om, at altså man tog i og for sig, det man på et lidt belastende begreb kan kalde eliten, dannelsesbegreb, og så sagde man, nu gør vi det tilgængeligt for den brede befolkning. Ikke? Så det forestilling om, åbner du kulturinstitutionerne som Nationalmuseet, for eksempel med gratis adgang, så kommer arbejderen væltende ind. Det gjorde han bare ikke. Nej, det var... altså andet min mormor og nogle andre. Men det gjorde han ikke. Og det er jo ret tankevækkende, fordi, og det kan jeg jo se, altså i 16, der begyndte man at tage billetindtægter igen, eller man gik fra gratis adgang til at tage billetindtægter, og den store, og min store bekymring dengang, det var så også før jeg blev direktør, men altså min store bekymring var jo, betyder det nu, at du ved, at de mest dårligt stillede ikke vil kompromissere dem, der ikke har råd? Det gjorde det overhovedet ikke. Det er fuldstændig de samme mennesker, som kommer på museet i dag, som dem, der kom dengang, der var gratis. Og faktisk, det betyder er jo, at hvis du vil være en dannelsesinstitution, så er det jo ikke nok bare at åbne dørene, så handler det om noget andet, det handler om at møde mennesker i øjenhøjde. Ja. Og det er, jo, altså, det er jo ret væsentligt. Ja. Altså, du bliver nødt til at møde dem i øjenhøjde, hvis du vil udfylde din rolle som dannelsesinstitution. Ikke? Og det er jo det, som man så har, og det har vi så forsøgt at gøre med kedsomhedsknapper og Jim Lyngby og så videre. Og med det resultat, at vi faktisk er begyndt at bryde den her, altså det her mønster, at det er folk med lavere uddannelse og så videre, som begynder at komme. Men reaktionen, altså ikke fra, hvad kan man sige, de klassisk dannede
er jo benhård, ikke? Men det har vi snakket om, men vi siger igen. Det er jo de hardcore historikere, ikke? Så altså, mener for det første, at sandheden skal ud, og de kender sandheden, ikke? Og hvordan bruger man historien? Altså, man kan bruge den til i sengesættelse. Nu spiller jeg igen James, og kan jeg huske, at du er ud med alle udstillingen som Bosø. Men det er jo... Hitler ville også være glad, fordi vi hænger, ikke? Jo, sikkert nok. Men man kan jo sige, at altså, hvis du ikke... Hvis altså, hvad er det, vi frygter med det historieløse samfund? Er det, at folk ikke kan kongerækken? Gud dig. Det, vi frygter med det historieløse samfund, er manglen til at lære, bruge historien aktivt til at forestille sig nye måder at leve på. Ja. Altså, det vil sige, hvordan er det, vi skal leve som enkelt individ, men også som samfund? Hvordan skal vi udvikle os? Det er det, du skal bruge historien til, og det kræver faktisk et at du, kan man sige, oversætter historien aktivt ind. Du kollapser den der tidslighed, som historikerne mener er hellig. Men, jo, men historikernes... Nu spørger jeg ikke, at okay, vi er ikke historikere. Men historikernes angst, det er jo, at i de historieløse samfund, der bliver Game of Thrones til virkelighed. Jamen, Game of Thrones er det mest fantastiske eksempel på en videnskabelig måde at tænke på, efter min mening, fordi det der, altså fantasy-genren, som jo netop er blevet betragtet som underlødig, den gør lige præcis det, som kendetegner et bevidst brug af historien. Ja. Det vil sige, du tager, altså han tager udgangspunkt i The War of Roses, og så oversætter det ind i nye verdener. Ja. Det er jo det, hvorfor er historien vigtig? Fordi vi kan bruge den til at forestille os nye verdener med. Ja. Og det kræver jo selvfølgelig, altså det er jo ikke for at sige, at man ikke skal kunne sin historie, eller man ikke skal være interesseret, men det er jo det at aktivt lege med historien til at forestille sig nye verdener. Det er det, den fantasy-genre i virkeligheden gør. Jo, det, jeg er også fantasy-fan, det er ikke det, nu siger jeg lige for meget sex, hvor mange drager med i Game of Thrones. Der er kun en med i Hobbiten, det er nok, der er slet ikke noget sex. Lad os spørge, om man skal diskutere det, ikke? Men altså, jeg tror, historikere... er bange for en værk, for der kun er 4 år mellem 1864 og 1968. Jo, men det tror jeg ikke, man skal være så bange for. Fordi nej, men du kan nok se, altså nu er vi valgt i morgen, og der er jo partier, som har patent på historie, og det er jo dem, hvor de har horn i panden, eller i hjelmen, ikke? Spiller lurer, ikke? Og har blå øjne, og så der er en fare for, at historie bliver iscenesættelsen. Og det er jo det, der skete med postmodernismen. Ja. Altså, tænk på den der diskussion omkring Matador. Ja. En modstandsmand, der var medlem af Radikale Venstre, ikke? Det var nærmest som, at der var skændselag indtil det gode. Jo. Og det var historikere, der sagde det. Jeg havde mange diskussioner med historikere, hvor jeg sagde, at rent sandsynlighedsvis har der selv været en radikal læge i en dansk provinsby, som er det frit Danmark fra 43 osv. Men det er jo, de er stadig bange for, at man bliver forført, at historien vil jo altid være en iscenesættelse af en eller anden art. Ikke? Altså, det vil jeg ikke sige. Man kan jo sige, at hvis der ikke er nogen iscenesættelse på Nationalmuseet, så har du en mortor med et bøjet svær. Og så kan man sige, den eneste, der kan forestille sig, hvordan det svær nogensinde at se ud af en arkeolog. Og så kan man så lave udstillinger til andre arkeologer, men så opfylder man jo ikke den samfundsfunktion, man har, som jo er at være en samfundsbevarende og samfundsunderstøttende institution. Det kan man kun, hvis man får den brede befolkning ind, som jo er det også dem, der betaler for det. Altså, og det vil sige, at så må du jo lege med historien. Du må iscenesætte, men man skal jo selvfølgelig gøre det på en måde, som er troværdig. Altså, og det er jo faktisk det, de gør i Moskov, det også har været. Ikke? Ja. Altså, Moskov Museum, de lavede her, den der gladiator, som var kustoden og spillede humor, ikke? Og i stedet for at dø, så det røvkedelige mennesker, de sagde, så var de pludselig sendt senatorer. Og der var ikke nogen reaktioner. Nej, og jeg tror, at det er lidt... jeg tror, at vikingerne er et følsomt område, for det er også nogle af mine, man kan ikke kalde dem vikinger, ikke? Ja. Men det er også følsomt, fordi hvem der misbrugte vikingerne, det var nazisterne. Jo. Men sådan kan man jo blive ved. Altså, der er jo, man kan jo sige... Jo, men Europa, hvor nynazismen er blevet spillet. Men det er jo derfor, at den udstilling, som Jim Lyngvild var med til at kuratere, hvis man går ind og ser den, så det den jo gør, det er, at den siger, tænk over, hvad ved vi om vikingerne? Og hvad fantaserer vi på baggrund, hvad vi ved, ikke? Så det er jo en enormt pædagogisk og helt reel dannelsesrejse, hvor man siger, jamen, i stedet for at bare æderne råt, som man for eksempel gør på Moskovs Gladiator, altså, ikke? Og på mange andre udstillinger, som ikke bliver genstand for nogen kontrovers, hvor man har lavet alle mulige fantasifulde greb og iscenesættelser,
men i tale sætter ikke, at det rent faktisk er fantasifuld greb. Nej. Så kan man sige, så den udstilling, det gør jo lige præcis det, at den siger til den besøgende, det her, det er hvad vi ved. Det her, det er hvad vi kan forestille os ud fra det, vi ved. Det er muligt. Ja. Det er ikke engang en rekonstruktion, det er en fantasi. Ja. Og den får dig til at reflektere over, hvor går grænsen mellem de to. Ja. Og det er jo, altså, det burde det jo ikke pisse nogen historikere af. Det burde det ikke, men jeg tror også, fordi vi, den historiske opfattelse af et museum, ja. Det er det historiske museum med stort H, og lavet for de mennesker, der interesserer sig for den rigtige historie. Ja, men hvad er den rigtige historie? Det er det, som historikere graver ud som arkeologer eller finder ud af kilder. Og så laver de ting og sager, hvor de altid siger, muligvis har det været sådan, men det vi ved, det har været sådan. Ikke? Altså, de er altid tvivlens nådegave. Og de er altid bange for fantasi. Ikke? Altså, da jeg gik på universitetet, der underviste jeg i Ivanhoe, ja. Som historikere hader, fordi den er, hvor der skotsk klassiker, der er 120 unøjagtigheder, ja. Og Mutter aldrig eksisteret, og jeg ved ikke, at leve, jeg har selv aldrig været ikke. Ja, men man kan jo sige, at fantasi er jo en del af et hvert stort videnskabeligt projekt. Altså hvis du tager sådan noget som et linguistisk træ over indoeuropæisk, ja. Altså så har du dansk, tysk, svensk, engelsk osv., og så ender det i noget, der hedder proto-indoeuropæisk. Det er sgu aldrig nogen, der har talt. Men det er ikke belæg for. Men det er jo en fantasi, du bliver nødt til at skabe for at kunne lave det sprogvidenskabelige træning. Jo, men det er jo bare det. Eller du tager, kan man sige, altså parallelle universer inden for fysikken, som jo blandt andet er udviklet til at forklare, så vidt jeg har forstået det, altså tyngdekraftens relativt svaghed. Altså, det er jo fantasi, at du bliver nødt til, fordi, altså, for at kunne skabe en forståelse af de naturkræfter, vi kender. Så man kan sige, at fantasien er jo en helt nødvendig. Det er jo ikke bare, altså P.V. Klum, som jeg forgænger på Nationalmuseet, som er dybt fascineret af, også jeg, fantastisk, ja. Han sagde, at fantasien starter der, hvor fakta ender. Men jeg vil gå meget mere radikalt og sige, at fantasien ligger jo i hjertet af videnskaben. Ikke? Og man bliver jo nødt til, altså i stedet for ligesom at undertrykke det fænomen, så bliver man nødt til at embrace det, altså at bruge det. Ja. Men det er jo klart, at det ikke er alle fantasier, der er lige gode. Nej. Det skal jo forholde sig i den rigtige afstand til, til fakta, ikke? Altså, vi ved meget lidt om vikingerne. Nej. Altså vi ved jo faktisk utrolig lidt, og det er jo det, den udstilling viser. Ja. Den viser, at den siger ikke, her har du en tatoveret viking, det er sådan hans hund, siger. Vi har de her få kilder, der taler om, at deres kroppe var malet, og så her er Jim Lyngvilds, fantasi om, hvordan det kunne have set ud, ikke? Altså, så det er jo meget sjovere i virkeligheden, ikke? Altså, ja. Det er jo en standende diskussion, eller en diskrepans mellem historikere og såkaldte historikere. Ja. Tænk på, nu er du også glad for oldtidskundskab. Ja. Altså Slimand, som er jo købmand og amatør, ikke? Ja. Han fandt ved hjælp af Homer, hvor trøjer ligger. Ikke? Og den dag i dag er der historikere, der siger, det er ikke det trøjer. Nej. Og trøjer har slet ikke været der. Og der, selvom man har gravet ud, og der ligger trøjer, så er der stadig nogen, der siger. Ja. Eller på Kreta, hvor Evans, han byggede det op efter viktorianske opfattelse af de her folk. Så der er jo altid, det er bare det, at hverken trøjer eller Kreta tror os. Nej. Jeg tror, at meget af den her vikingesnak, som var fuldstændig overgivet, det går på, at vikingperioden er et mishandlet periode, eller er en periode, man er bange for, og specielt disse år, hvor at vikingetiden bliver noget med. Du kan bare se, at man ikke engang synger danske sange af en ung blond pige. Nej. Okay. Hun er garanteret, at vikinger har haft lange flere, og en spand er spillet på. Men man kan sige, at måden at dele med det her potentiale for at misbruge vikinger osv., er jo ikke at sige, jamen så kan vi ikke have noget med vikinger. Nej. Altså det er jo faktisk at lege med det her vikingebegreb, ikke? Og det er jo interessant, at hver generation har jo haft deres behov for at genfortolke, hvordan vikingerne ser ud. Så når man sidder og bladrer igennem en bog fra 70'erne, så ser vikingerne fandme anderledes ud, end de gør Det kommer jo lige fra tykkerne. I stedet for at være så frygtsom omkring det, så synes jeg, at det handler om jo at lege med den her fascinerende periode i vores historie, altså at embrace det på forskellige måder, ikke? Og der må man jo også bare konstatere, at det er også absurd, at vi i København, vi har ikke et sted her at se vikinger.
Altså, jamen det er jo en mega brand. Altså, det er en mega brand for Danmark. Altså, når vi laver undersøgelser, det gør vi hele tiden, hvad er det folk gerne vil se, så både danskere og turister, hvis vi vikinger, ikke? Og der er ikke noget sted at gå hen, og hvis man ikke kommer på Nationalmuseet og ser vikinger, så kommer der sgu et eller andet Viking World, altså du ved, som er fuldstændig plastikland og de her frøge drager, og jeg ved ikke hvad. Så selvfølgelig skal vi da embrace det, altså, ikke? Og så kan man vælge at gøre det på den mest konservative og kedeligste måde, altså, og det var jo i og sig det, man havde gjort. Fordi vi havde jo en vikingudstilling, der var bare ingen, der vidste, vi var i vikingetiden, når man gik hjem den, fordi der var ikke, altså der var nogle bøjet svær, ikke? Altså, det var bronzealderen. Ja, ikke tydeligt kendt, men altså er det en måde, altså der bliver du nødt til, altså du er i en verden, hvor du bliver bombarderet af billeder af vikinger igennem vikings, og jeg ved ikke hvad, og det mindste, man kan gøre, det er at få folk til at reflektere over det, altså og have lyst til at komme og sige, hvad ved vi egentlig om vikinger, og hvordan kan de bruges i fantasien på forskellige måder, ikke? Ja. Men altså, deres marvidscenarie, det er, som I har det, man har det et vist sted på Island. Ja. Det er restauranter, hvor bamfærre kvinder går rundt med flere, og så er de hurtige. Ja, men det er jo det, der, altså hvis museet ikke går ind og gør det, så er der sgu nogle andre, der gør det. Ja, det der. Men så er det jo, så bliver det Wagner, ikke? Jamen, det er jo Wagner, ikke? Han har også misbrugt vi her. Men altså, jeg tror bare, man må acceptere, at historie kan misbruges, men måden at censur er ikke måden frem, og forsigtighed er heller ikke. Men det at have en åben og lejende omgang med det, mener jeg, er mere... Nu tror jeg også, at der var sådan en lille accent over Lyngsø, at han er gået ved Dansk Folkeparti, nu er konservativ. Men der er de her år her, desværre, en snak om, hvem er danskere, ikke? Det er dem, der var med i vikingetiden. Men det er sjovt at sige, at der er ikke nogen vikinger i København. Det er interessant, det har jeg ikke tænkt over. Nej. Der er ikke noget. Nej. Og de kommer alle sammen fra Danmark. Og resten af Skandinavien opruster helt vildt på vikingetiden. Ja. Du snakker også om, at du går ind med filosofikum. Ja. Det, jeg tror, jeg har filosof, det tror jeg, jeg var ikke egentlig sidste, men jeg var egentlig glad for filosofikum. Ja. Ikke så meget, fordi jeg skulle op med nogle filosofer, kom til beskæftigelse med. Men det der var det gode, var, at man kom til at møde andre fra andre fakulteter. Altså man første og sidste gang var sammen med folk, der læste jura eller medicin eller andet, for alle skulle have det. Og det synes jeg egentlig var fint, at man kunne overkøbe måske finde en kæreste til at kunne gå ind. Men hvad er din holdning til, altså hvilken form for filosofi skal vi tilbage til, hvor der er tre filosofprofessorer, der har pensum, og så kan det være Johan Schmidt eller hvad det er. Jamen, det var jo meget, meget svært. Jeg sad jo også i det udvalg der skulle sidde med det. Hvad er det bedre det? Jamen, det er et godt spørgsmål. jeg ved det sgu ikke rigtigt. Men man kan jo sige, at det er jo svært, fordi selvfølgelig... Altså, jeg tror, der er behov for et filosofikum. Altså, der er behov for den her, kan man sige, grundforståelse af... af, hvad kan man sige, den videnskabelige... kan man sige, kulturarv, ikke? Uanset hvad det er for en videnskab, man så senere hen går ind i. Men det er jo klart, at det udvalget forsøgte, var jo at omsætte det på en måde, som gav mening, ikke? Altså blandt andet også i forhold til den teknologiske revolution osv. Og det er jo det er en svær opgave, og om det lykkedes, det ved jeg ikke, og om den bliver implementeret, ved jeg faktisk heller ikke. Altså fordi nu er der jo en ny minister, og der er nye... ting og sager, men behovet er der jo, altså, ikke? Og man kan sige, det var også det, der fik mig til at ville skrive den her bog, fordi det var jo, altså, at dannelse er jo gået fra at være sådan et højrøvet begreb, som var ret støvet, til faktisk at være noget, som der er en ret stor kollektiv bevidsthed om, at noget vi bliver nødt til at forholde os til. Og der er på en eller anden måde en begrundet frygt i samfundet om, at vi taber et dannelseselement. Og så kan man sige, så er der forskellige måder, man kan gå til det på. Altså, mit ønske har været at prøve at skrive noget, der er i øjenhøjde og får folk til at tænke helt almindelige mennesker. Det er ikke rettet mod universiteter eller noget. Det er rettet mod, at en helt almindelig dansker skal kunne læse det her og tænke over, gud, kan det her betyde noget for mig? Altså, kan det være noget, jeg kan bruge, ikke? I mit liv?
Altså, så det er selvhjælpsgenren, ikke? Altså, det er det helt klart, ikke? Altså, og det er helt bevidst, ikke? Og det er fordi, at jeg tror, at hvis man gør det andet, altså laver en eller anden videnskabelig afhandling om det, det skal der også være plads til, men det kommer ikke til at være noget, som almindelige mennesker ligesom kan forholde sig til og sige, gud, det får mig til at tænke, at det her danne, altså kunne jeg være med i et dannelsesprojekt, det kan jeg leve på en måde, som er dannet, ikke? Altså, ja. Jamen, skulle man så ikke måske lægge ned i gymnasiet, eller i HF, eller i... Jamen, hvis det skal gælde, er det... Og det tror jeg faktisk er vigtigere end at lave et filosofisk. Det mener jeg også. Filosofen var jo en form for adgangseksamen, rigtig passage, ja. For at være rigtig rigtig. Ja. Han sagde filosofen, men jeg nu kan kalde det studer. Ja. Jeg har aldrig brugt den. Det fik sådan en check, ligesom... Ja. Men det var meget. Ja. I hvert fald... Kunne man tænke sig, at man lavede et kulturfag et eller andet sted i undervisningssystemet? Ja. Men det skal jo lidt langt ned. Jeg tror måske bare... Det er jo ikke altid skal i gymnasiet eller teknisk gymnasiet. Men i virkeligheden, så er det måske... måske, det har jeg ikke tænkt over, men nu når du siger det, altså ligger erkendelsen i, at dannelsesprojektet skal ligge uden for institutionen, ja. Institutionerne. Ja. Altså man kan ikke tro... Man kan ikke tro, at de problemer, vi står overfor, kan løftes af institutioner. Nej, men svenskerne har faktisk et system, hvor de for 20 år siden smed dameforsøgundervisning sammen med 3.G. Altså, der, når det kommer, der er også fine privatskoler i Sverige. Ja. Der er det i Sverige. Ja. Men de har også nogle, hvor du kan gå til automekanik, og du kan læse olivel og... Ja. Og det har de jo, det er jo svenskerne forsøger at lave, og derinde implanterer man så nogle kulturelle parametre eller noget, du skal kunne. Ja. Hvad er det? Og det er derfor, de jo blandt andet er så ulykkelige over, at de har nogen, som ikke er blevet afrettet i systemet. Præcis. Men jeg tror bare, at altså, det er ikke for at sige, at dannelse ikke kunne blive et emne inden for det institutionelle, og det er det jo også, for altså, man kan sige, det er jo også Nationalmuseets rolle at være med til den her løfte dannelse. Ja, i den grad. Men jeg tror bare, at altså at tro, at det ligesom er institutioner alene, der kan rejse det løfte, det tror jeg simpelthen ikke. Altså jeg tror, at det ligger i... Hvor skal så ligge ind? Grundtvigt mente, det skal ligge i højskolen. Jamen, der var jo noget rigtigt i den forstand, at det skal jo ligge ude i det enorme netværk, der ligger ude i det semi-officielle Danmark. Mm. Altså, foreningslivet i sportsklubber altså nu har jeg været rigtig meget ude i det danske land og holdt foredrag og tale og så videre og faktisk har det skabt en utrolig optimisme fordi altså hvis man sidder og ser TV-avisen og så videre så får man jo følelsen af at det ikke går helvede til og så videre men der er jo enorm tyngde og altså der er et sikkerhedsnet i det danske samfund i form af foreningsliv og i lokalt engagement som man ikke skal undervurdere, altså, og som kan jo løfte de vildeste ting. Og det er et eller andet sted, at det er den stærkeste del af Danmark. Det ligger faktisk derude, ikke? Og det er også det, de siger store patter, når de har sejret, ikke? Ja, men det kan det jo sagtens være. Eller bøsserøv. Ja, men det er jo det der med, det er jo ikke, altså takt og tone på den måde, er jo ikke, mener jeg, ikke er det centrale i dannelsesbegrebet om. Men altså selvfølgelig det at tale ordentligt og sådan noget til hinanden, er det, men der er selvfølgelig det element, men man må ikke reducere det til det, fordi... Altså, fordi dannelse ligger i den her åbenhed og nysgerrighed på verden. Ja. Altså, og det at tillade, at man faktisk hele tiden siger, hold da kæft. Og det har vi jo alle sammen prøvet, altså når vi tænker over det, at vi har mødt i skole eller læst en bog på et tidspunkt i vores liv, hvor man tænker, kæft efter det her møde, om det er så med et eller andet litterært værk eller med en menneske, så kan jeg ikke længere se verden på samme måde, som jeg kunne før. Ikke? Og det er den åbenhed, der er enormt vigtig. Måske har du egentlig i din bog måske givet lidt løsning, for du var jo en skidtknæk i mange år. Ikke? Du gik på 3 kilometer. Ja. Både det fri, hvor man skriver alle skidtknæk, men du endte så på det konservative ordentligt. Man kunne tænke sig, at man skulle måske have nogle år, man foldede sig lidt ud. Løb hornen af sig, hed det gamle. Ja. Ikke? Jo. Jamen, jeg tror, det er enormt vigtigt, fordi altså, det er jo det, der er problemet med nutidens skolesystem. Det er jo, at den ikke tillader, den bliver, altså, du kører 2 parametre igennem, det er, hvor hurtigt kan du komme igennem, ikke? Og få de højeste mulige karakterer på hurtigst mulig tid. Og lige præcis den kombination tager jo dannelse ud af uddannelse, fordi
det der er det centrale, er jo ikke bare at lære noget, men det er jo også at lade dig netop ryste, lade din verden kollapse i møde med den her nye viden, som er jo det, vi mange af os har prøvet altså, i vores uddannelsessystem. Ikke? Altså, man kom, hold kæft mand, jeg kan simpelthen ikke få det til at hænge sammen mere, vel, fordi nu er jeg blevet banket ind med, fået alle den her fantastiske viden, og jeg ved slet ikke, hvordan det hele skal hænge sammen. Det er den centrale del, hvor du så må bygge et nyt verdensbillede op, og det tager tid. Ja. Og det er lige præcis det, man ikke tillader i det nuværende system, ikke? Altså, men man skal have fjumre over. Jamen, man skal tillade, at livet ikke er en styring. Altså, du kan ikke kontrollere dig igennem livet. Det er fysisk umuligt, ja. Fordi livet rent faktisk spiller dig et pus, uanset om du vil det eller ej. Altså, der kommer til at ske ting, som destabiliserer dig. Det kan være, at konen skrider eller ramler, og du må bygge nyt op. Ja. Er en enorm væsentlig del af det at leve, ikke? Og hvis du tager det ud af uddannelsessystemet, så har du faktisk taget en meget væsentlig del af dannelsen ud af uddannelsessystemet. Nu er vi jo nordeuropæiske protestanter, og det er det værste. Ja. Og de skylder jo altid noget, og de er fyldt med skamfølelse, og kun arbejder med fred. Så det er jo svære parametre, vi har. Men man er nede i grækere, og de, når er det i dag, når er det i morgen. Og de ryger jo 60 cigaretter, og de har ikke spist grøntsager, siden det er blevet svunget. Men vi derimod, vi må ikke ryge, vi løber om morgenen, og vi spiser yoghurt. Og vi har stadig bundearmer, hvis vi vil ramme sandsvidt. Så vi er med sådan en angstramt kontrolfri, kan man sige. Jo, altså, men det er jo blevet værre ved, at hvis du måler mennesker hele tiden på karakterer, som de skal levere så hurtigt som overhovedet muligt, altså karakterer, der i øvrigt måler dem på korrekthed, og ikke på innovativ kraft, og i dit privatliv, du bliver målt på likes hele tiden, så bliver du målt på overflader konstant, ikke? Og så bliver du sgu skrøbelig. Altså, ikke, og det er jo, man kan sige, en del af uddannelsessystemet er jo at skabe den robusthed, som der ligger i dannelsesprojektet, hvor at du faktisk får noget at stå imod med, ved at du har lært at takle det, at dit verden bryder sammen. Ja. Ikke? Altså, og det kommer man altså til i livet, uanset hvad. Jeg tror, jeg kender ingen mennesker, der kunne gå igennem livet uden at blive rystet i deres grundvold. Nej. Selvom de ikke har opsøgt det. Det er ikke slået hjem. Gør dem stærkere. Ja, men et eller andet sted er der jo noget sandfærdigt i det, men det kræver, at man får redskaber til, at takle det med, ikke? Og det har uddannelsessystemet jo klassisk set egentlig leveret ret meget på, men det er taget ud af det. Måske kunne være, at man skulle trække lektablommen lidt tilbage. Der var nogen, der mener, at der skete Du siger jo, at der er politisk ukorrekt, som heller ikke mener, men der skete en feminisering af uddannelsessystemet. Det er, at de artige piger, de går lige igennem dem, kan der 12-tals piger, men drengen, der sidder og tænker på fodbold og fadøl og det, der bliver med F. De ryger uden for døren, ikke? Ender med... Jeg tror mere, at det er den der meget simple formel, der skal indføres, nemlig tid til fordybelse og lege og omgang med viden. Så behøver man ikke en, der står med et spreds på røret. Nej, det er ikke nu er det ikke så blom ind, men man var jo glad for den strenge lærer, som også var retfærdig. Jo. Den der som tysk lærer, der nok var fascist, men retfærdig fascist. Jeg havde jo ikke læst på det. Så skulle jeg jo have en skidspørg. Jamen, tiden er gået, vi har et godt selskab, og tak for god samtale, synes jeg. Jamen, tak. Jeg synes, det var et dejligt sted at slutte i de her dejlige studenterdage. Altså, vi begynder jo at se dem med huer på, og de ser både rystet og lettet ud alle sammen. Altså, det der med både at have tid til fordybelse og tid til at lege med viden, det synes jeg jo, det må jo simpelthen være et motto, vi skal tage med os herfra i dag. Og hvis man er i tvivl, så vil jeg bare sige, så skal I købe den her fantastiske bog, fordi at den er både underholdende, men den er faktisk også enormt lærerig. Og som Arne siger, altså det er jo også et spørgsmål om, hvordan man formidler, så det er til at komme i nærheden af. Arne skal gå præcis kl. 18, så der er lige en lille bagkant, men kom endelig op og sige pænt goddag til ham. Køb hans fantastiske bog, og han signerer den også gerne, og ikke andet bare sige hej til ham, fordi han gør et gudsbenådet stykke arbejde. Skal vi ikke give ham en hånd?